Min familiefortælling tager udgangspunkt i min mormor og morfars historie under og efter oliekrisen i 1973. For at forstå, hvordan oliekrisen kom til Danmark, er man nødt til at se på, hvordan den opstod ude i verden. I starten af 1970'erne rådede OPEC-landene, som ses på kortet, over 75% af verdens olieressourcer, og disse lande ønskede et stabilt oliemarked. Der skete dog det, at der den 6. oktober 1973 udbrød krig mellem Israel på den ene side og Egypten og Syrien på den anden side. USA valgte at støtte Israel, og dette var starten til oliekrisen, da der opstod en olieblokade fra Mellemøsten til den vestlige verden, og herunder også til Danmark. For Danmark betød oliekrisen, at prisen på en tønde råolie steg drastisk. Fra oktober 1973 til december 1973 steg prisen fra $3 til $11,65. Grafen her viser udviklingen i prisen på en tønde råolie med prisindeks fra 2004 og et løbende indeks fra 1970 og frem. Da man i Danmark blev afhængig af olie, blev man fra regeringssiden nødsaget til at indføre forskellige restriktioner, som gjorde det muligt at spare på landets olieressourcer. Herunder indførte man eksempelvis bilfri søndag. Mange har sikkert følt bilfri søndag således, og som konen siger til børnene, vi må være gode i farvand, så længe han er på nedtrapning. Det hedder abstinenssymptomer. Da man i starten af 1970'erne havde en voksende inflation i Danmark, blev oliekrisen forværret, og der kom en stor krise inden for boligbyggeriet, da hussalget stort set var gået i stå. I 1973 var min morfar selvstændig murer og havde på det tidspunkt 3 huse. Det ene af husene var dette. I 1977 fik han solgt 2 af husene, herunder det de boede i. Familien var derfor nødsaget til at flytte i det hus, de havde tilbage, som lå i Snejbjerg. Dette hus gik dog på tvangsauktion i 1980, da det ikke var muligt for familien at betale afdragene på huset, da renterne i denne periode var steget drastisk. Familien flyttede nu i et tredje hus, som min morfar i mellemtiden havde bygget. Dette hus kunne de blive boende i. Huset blev senere mit barndomshjem, da mine forældre overtog huset i 1984. Under hele krisen arbejdede min mormor inden for tekstilbranchen, som ikke var ramt af krisen. Det var med til at sikre familien en lille indkomst, som gjorde, at de kunne klare hverdagen.